Bakken Bears har netop haft den tilbagevendende begivenhed Teddy Bears Toss. Når Bakken Bears scorede holdets første 3-point-scoring, skulle alle tilskuerne kaste medbragte bamser ind på banen. Formålet er at indsamle bamser til børnenes kontors julegavepakker. Vi besøgte VIP-lokalet, hvor sponsorer var samlet. Valgriskålen kommer vi i samarbejde med Bakken Bears, når de spiller basket herude, hvor vi så leverer maden til rigtig mange af deres kampe. Og hvad er det for et arrangement i dag? Det er lidt specielt, fordi det er noget med nogle bamser. Ja, i dag er det bamser, hvor vi skal samle en masse bamser ind til alle de børn, der måske ikke har så nemt, og forældre der ikke har så nemt med julegaver til børn. Så i dag, når den første 3-point-scoring fra Bakken Bears bliver scoret, så kaster alle publikum og bamser på banen, og så bliver de så givet til alle de her børn, der ikke har det så nemt heroppe med jul. Så det er det, der foregår i dag, og så serverer vi menuen herop først for alle de her sponsorer og VIP-partnere i Bakken Bears. Den her menu, I kan se foran jer, eller det her mad, det er noget, som vi har lavet herinde. Jeg kan lige sige, hvad det er. Den forretten, det er et af de her små skåle, det er noget laks, varmere laks med dild og karse og små æg. Og hovedretten er lakseroulette og kalderoulette og kartofler og salat. Husk nu at få bestilt vores nytårsmenu, hvis man kan tage flyeren ind på buffet, eller ellers så kig det ind på mbevent.dk. God kamp. Det er varmerød laks med dild. Har du lavet det? Nej. Nej, bare, du står bare og hjælper. Okay, ja. Lidt. I aften så gælder det indsamling af bamser og de donationer, som I giver for at komme ind og se kampen. Kan man sige, hvad gør en bamse godt? Den gør meget mere godt end I tror. Måske I skulle spørge jeres børn eller børnebørn. Den giver en form for sikkerhed for aften, eller når man er alene hjemme, eller når man er ked af det, eller når man er glad. Vi forventer, at der kommer 770 børn ud til vores julegaveindsamling, eller julegaveuddeling. Men vi vil på ingen måde kunne give gaver til de 770 børn. Vi sikrer, at der er en fødevarepakke til familierne. For nogle af de familier, der er den bamse, som pigen eller drengen selv udvælger ude på Brobergskolen. Det er det måske den bedste julegave, som de får. Det er nok lidt svært at forestille sig det i de kredse, som de fleste af os, der er her i aften, vil færdes i. Men den slags familier, de ser frem til at stå derude i 3 timer og vente på den mulighed, det er at få en gave med hjem til deres egen børn. Så jeg vil gerne sige jer tak for støtten, og tak fordi at vi har fået lov til at komme igen i år.